Hej. Hej. Jeg sidder med Nikolaj her. Ja. Det er rigtigt, ja. Hvad er det nu, du fejler? Jeg har en sygdom, der hedder Tourette, som er en fejl oppe i hovedet, som gør, at jeg ikke kan styre, hvad jeg siger, og min bevægelser. Agurk. Ja, det er lidt sjovt nogle gange. Nogle gange kommer der nogle sjove ting også. Jeg kommer til at sige, chokolademad. Ja, chokolademad. Agurk. Men jeg går Danmark rundt og TikToker, og jeg ved ikke, om man kalder det en stor YouTuber, nok en lille YouTuber. Agurksalat. Og jeg er meget på Instagram og TikTok og sådan, og Facebook. Jeg har omkring, tilsammen har jeg nok omkring 150.000 følgere, tror jeg. Det er omkring. Agurk. Det er jo okay. Ja. Jeg prøver at gøre en forskel for at sætte fokus på mobningen. Der er rigtig meget mobning. Det er derfor, jeg går tissekuglen op i røven. Nej, det gør jeg ikke. Det er derfor, jeg går Danmark rundt. Chokolademad. Og gud nej. Hvor mange kilometer har du så gået? I år? Ja. Næsten 1.900 kilometer. Jeg mangler drevet nogle ret langt. Mange kilometer nu. 500-600 kilometer, tror jeg. Agurk. Hvor mange lande har du egentlig gået i? Sverige, Norge og Danmark. Og hvor lang tid tog det? Jamen, det er taget siden april, så det må være et halvt år. Omkring et halvt år. Agurksalat. Og så begyndte jeg at gå. Og først begyndte at gå Danmark rundt for første gang i 2020. Agurk. Så har jeg gået Danmark rundt nogle gange nu. Og gået baglæns med Nicky Topgaard og Christian Eriksen og kaffe og statsministeren, Mette Frederiksen og mange andre. Jeg er gået baglæns med. Kaffe. Ja. Chokolademad. Sej. Og nu siger vi tak til Nikolaj. Selv tak. Agurk.